I denne podcast taler jeg, Bjarne Henrik Lundis, med Pilu Ottesen og Gunnar Ottesen. Pilu han kommer fra Grønland, Gunnar kommer fra Færøerne. De bor i Danmark, men bliver gift hernede. Det skal vi tale om, og vi skal tale om at bo på Møn. Velkommen til jer, Pilu, og velkommen til dig, Gunnar. Mange tak. Tak. Pilu, hvor længe boede du på Grønland? Jeg boede de første 7 år. Så jeg synes, at det var en god opvækst, jeg fik der, og havde med i bagagen, da jeg kom til Danmark. Og hvad med dig, Gunnar? Hvor længe boede du? Jamen, jeg boede på Færøerne til jeg var 4 år gammel, og så flyttede jeg ned til Lille Møn. I møder hinanden. Hvor længe er det siden, og hvornår gør I det? Det er en del år siden efterhånden. Og ja, som næsten alle bøsser har, så har vi også haft Grindr sendt, og der kunne vi se, at vi var omkring 25 km væk fra hinanden. Og jeg troede jo faktisk, at det bare var lige herovre, du boede nærmest, men der finder jeg så ud af, at Gunnar han bor helt over på den anden side af vandet, så det tager 45 minutter i bil for at besøge ham. Og hvor boede du, og hvor boede Gunnar? Det var et tidspunkt boede jeg i København, men min familie boede faktisk Ladeplads. Så vi kunne se hinanden, altså afstandsmæssigt kunne vi se hinanden, og vi begyndte at skrive sammen. Og Hvordan husker du det, Gunnar? Jamen, på samme måde. Og så endelig, så når vi skal møde sammen, så besluttede vi faktisk, at man gør det herinde i København. Så startede vi med en enkelt øl i det færøske hus. Og så begyndte vi at gå rundt på Studiestrædet i Jailhouse og Masken og bare pubcrawl bagefter. Altså simpelthen, du gik rundt på alle de steder, Ja. du er inde i København. I bliver også gift. Hvornår er det sker? Jamen, det skete jo her den 19. januar 2019. 2019 i Borge Kirke på Møn. Og det her, hvor længe havde I sådan besluttet det i forvejen, I skulle giftes? det havde vi... Faktisk så havde Gunnar jo... Jeg havde faktisk spurgt Gunnar, hvad han synes om at blive gift en dag. Og der sagde jeg, nej, det skulle han godt nok ikke. Så han tog røven på mig, og så lige pludselig stod han var han på knæ og med en ring i hånden. Hvorfor skiftede du mening, Gunnar? Jamen, han fik verden op for mig, sådan at jeg så lyset ud på tingene og kunne godt se et ægteskab. Fordi før i tiden, der tænkte jeg ikke på ægteskab, fordi det gik jo altid ned ad bakke. Hvad var det, der Pilu gjorde, at du ændrede holdning? Jamen, det var hele hans familie og vennekreds og bare ham selv, der fik mig helt pladask for ham. Nu bliver vi så gift i en kirke på Møn. Og I har forberedt jer på, at det skal foregå. Det foregår her i Danmark, men det tøj, I skal have på, det afspejler der, hvor I kommer fra, henholdsvis Grønland og Færøerne. Prøv at forklare, Pilu. I min familie, der har man altid den grønlandske nationaldragt på, når man skal i kirke og fejre højtideligheder. Det er alt fra jul og påske og konfirmationer og så videre. Så det var meget naturligt for mig, at jeg skulle have det. Og da Gunnar han spurgte mig, hvad jeg skulle have på, så jeg skal selvfølgelig have den grønlandske nationaldragt på. Og så besluttede jeg mig bagefter, at fint, jeg var allerede begyndt at spare op til min færøske dragt. Så stod jeg sådan, jamen fint, nu har jeg muligheden for at købe mig en. Og det er jo ikke bare at købe en, fordi at, vi tog op til Færøerne 2 gange. Den første gang for at blive målt op, og anden gang for at passe tøjet. Og det tog et års tid at få lavet tøjet. Det her med at spare op til nationaldragten, når man bliver gift, er det en tradition på Færøerne? Ja, det er det. Kvinderne får normalt alt spændende og sølv og alt det i konfirmationsgave på Færøerne. Og hvordan er det på Grønland? Den er lidt mere simpel, herrens i hvert fald. Den koster 300 kroner eller det omkring. Hvorimod kvindes, den bliver lavet i sælskind. Men det her med at blive gift i tøj fra der, hvor I er født og opvokset, hvorfor var det vigtigt for jer at spørge? Måske dumt, men jeg spørger alligevel. Altså det var vigtigt for mig, fordi det er en tradition. Og jeg ved, det familie, jeg havde med fra Grønland af, de vil også have det på. Så
der var ikke nogen vej udenom der. Nej. Jeg er bare stolt over, hvor jeg kommer fra, og jeg vil altid gerne vise det, hvor jeg kommer fra. Selvom jeg har boet så lang tid i Danmark, så har jeg stadigvæk rødder på Færøerne. Hvor meget betyder det her Færøerne for dig i dag, når du efter så mange år har boet i Danmark? Jamen faktisk jo ældre jeg er blevet, og jo mere jeg er på Færøerne, jo mere hjemsyg bliver jeg. Så jo længere tid der går, jo mere hjemsyg bliver jeg. Så jeg skal afsted en gang om året til Færøerne. Hvordan har du det, Pilu, med Grønland? Det er en dyr rejse, så det er ikke så tit, jeg gør det. Men hver gang jeg kommer derop, så føler jeg mig hjemme. Selvom det grønlandske sprog ikke er særlig godt længere, men jeg forstår, hvad der bliver sagt, og som altså, det er hjem, selvom jeg har boet i Danmark langt største del af mit liv. Så vi kan sige, at her via jer, der har vi repræsenteret alle de 3 dele af rigsfællesskabet. Ja. Grønland, Færøerne og Danmark. Det her med, at Færøerne, for at komme tilbage til det. Jeg ved, i en af de gange, I deroppe, det er i forbindelse med, at det bliver muligt for bøsser og lesbiske på Færøerne og kan blive gift på rådhuset. Ja. Ikke i kirken, men på rådhuset. Ja. Hvordan er den oplevelse for dig? Fordi forinden var holdningen på Færøerne til bøsser, lesbiske og andre LGBT-personer jo noget blandet. Jamen, det var jo ikke acceptabelt dengang. Hvis du var gift uden for Færøerne, og du var homo, eller så blev dit ægteskab annulleret, når du bosatte dig på Færøerne. Hvordan var holdningen i det hele taget til bøsser og lesbiske på Færøerne tidligere, som du oplevede det? Det har været meget snæversynet. Det har det. Det er mest en ældre generation, som stadigvæk er det, men når jeg taler med mine bedsteforældres søskende og alt andet, de har jo været snæversynet. Men nu, når det har lært mig at kende, og andre folk, som er homoseksuelle, så kan de godt se, at vi bare er ganske almindelige mennesker. Vi er jo ikke flamboyane og alt det, som de tror, man er. Når du nu kommer op i dag også, var der dengang, hvor for ikke så mange år siden, må vi få lov til at gifte os på rådhuset. Kan du mærke, at holdningerne har forandret sig? Det har de. Hvordan? Jamen, det er blevet mere frit. Og nu, de kører jo stadigvæk en meget stor debat på Færøerne med kønsskifteoperationer på Færøerne. De gamle, de mener jo bare, at det er en sindslidelse. Og så er der jo stadigvæk andre, at de vil ikke støtte til det. Og det er de i gang med at kæmpe for lige nu på Færøerne. Så først var det bøsser og lesbiske, det galt, ja. Og nu er det så transpersoner, det handler om. Så der sker nogle ryg, siger du. Det gør der. Hvordan oplever du, Pilu, når du er i Grønland? Hvordan er holdningen til os bøsser og lesbiske og andre LGBT-personer? Altså, der er der ingen tvivl om, der er noget negativt ved at være homoseksuel op og se de øjnene på andre. Hvordan? Jeg har ikke selv oplevet det, men nu har jeg set dokumentarer og så videre derfra med Pride og hvad der så foregår. Ikke? Altså, der bliver råbt skældsord og så videre, men når man kommer i sådan nogle små samfund, altså, når nu jeg tager det op, så ved folk godt, at jeg kommer, og det ved jeg nærmest på dato, hvornår jeg kommer. Fordi rygterne går i byen, og sådan har det altid været oppe i. Sådan er det sandsynligt også på Møn. Også på Færøerne. Hvordan er I begge to åbne over for jeres familie og venner og omgangskreds? Ja. Når du nævner Møn, så kommer vi tilbage til det, hvor I bor i dag. Du har boet der, jeg vil næsten sige altid, mens du har været i Danmark. Ja, 25 år. Hvorfor bor du netop på Møn? Jamen, vi flyttede jo 94, hvor der var jo stadigvæk den der krise på Færøerne med skattekrisen. Og så havde vi jo en kræftsyg moster i Toksvær, som min mor gerne ville være tættere på. Så min moster fandt faktisk et hus i Magleby, som vi lejede os ind med det samme og flyttede i sommeren i 94. Jeg hørte, at det her Møn, det minder på nogen måde om Færøerne. Jamen, det gør det, hvis man tager ud på landet, ud til Østmøn, og så kommer de der bakker og de vilde landskab, men så på Møn har de træer, men det har de jo ikke på Færøerne. Du bor i København, selvom din familie, og du bor også en overgang selvfølgelig i Faxe, men kommer til København, Pilu. Ja. Hvad er det, der gør, udover kærligheden til Gunnar, der gør, at du flytter til Møn også?
det var sådan set plan til at starte med, at vi begge to, eller Gunnar skulle komme til København og finde job herinde og så videre. Men jeg begyndte jo at besøge ham næsten hver weekend, og hvis jeg kunne få fri nogle dage fra skole og så videre, så blev jeg bare dernede. Og jo oftere jeg kom derned, jo mere forelsket blev jeg i byen og naturen. Det var, jeg kunne gå ud af døren og så gå en halv time den ene vej, så står du i natur til knæene nærmest. Det har jeg gået og savnet lidt. Er det også naturen, der er en af grunden til, at du bor på Møn, Gunnar? Jamen også at ja, det er naturen, folkefærdet også lidt sådan. Når der ikke er turister, så er det jo meget fredfyldt at være der. Der er ikke en sådan run på, som der er for eksempel herinde i København. Alle har så forfærdeligt travlt. Det her med at bo på Møn, hvordan er det at være i et bøssepar på Møn, der er gift? Er det nemt? Ja, faktisk. Vi har ikke oplevet noget sammen. Nej, du har oplevet lidt, da du var yngre. Ja, da jeg var yngre, så har jeg oplevet i byen, at skældsord og folk, der ville op og slås, men det skete aldrig. Men når vi... hvad skal vi sige? Vi har ikke oplevet noget som helst. Er du også, kan man godt sige, du er lidt kendt ansigt på Møn? Jo, det er. Via dit job? Ja. Hvad betyder det? Jamen, det betyder jo, at jeg er jo bykendt på Møn, at alle ved, hvem jeg er. Og det blev vi også, da vi kom til Møn i 94. Fordi vi var jo den største familie, der kom. Vi var jo min mor og far, og så også 5 børn. Og så alle folk sagde, de der, de er fra Færøerne. Og vi kom også samtidig med de flygtninge fra Bosnien af i Bosnienkrigen der. Så det var... Der var meget sådan ikke drama, men folk kunne bare se eller spotte os, at vi var ikke fra øen af. Pilu, hvordan oplever du at være på Møn som bøsse? Der blev taget rigtig godt imod mig på grund af Gunnar. Og folk siger hej til mig på gaden. Folk har ikke engang kendt navnet på, som de pludselig stod og vinkede til mig på den anden side af gaden og sagde, hej Pilu, og skulle over hilse. Og så. Det her med København, Gunnar, du sagde, at folk har for travlt herinde. Ja. Så I flytter ikke til København? Nej, men vi har snakket om, når vi bliver ældre, sådan rigtig gamle, så kunne vi godt finde på at flytte mere nordpå. Ja. Enten Færøerne eller Island, og flytte derhen og leve vores pensionistliv. Hvad siger du til det, Gunnar? Eller Pilu? Men det har vi talt meget om. Altså, jeg vil helst til Island. Hvad er det, der trænger dig op? Igen, det er naturen. Jeg tror, den er barske, kolde natur, ja. og det, der sneer om vinteren i stedet for, det bare er sharp sne. Ja, så rigtig vinter. Ja. God omgang vinter. Men lige nu, så er det Møn, der trækker. Ja. Og hvordan er det her om sommeren på Møn? Der er ekstremt travlt. Hvorfor? Jamen, fordi at den trækker jo masser af turister på grund af naturen og Møns Klint og alle de der seværdigheder, vi har på Møn. Og du arbejder inden for hotel- og restaurationsbranchen? Ja, jeg arbejder i en lille café inde i Hovedgaden. Og når du siger Hovedgaden, hvor er vi så henne på Møn? Jamen, så er det Storegade i Stege. Og hvad laver du, Pilu? Jeg arbejder på bryggeri, og ved siden af, der har jeg mit firma, hvor jeg laver noget grafisk arbejde og billeder. Så der er travlt lige nu? Ja, så folk er tørstige, så hver gang når solen bryder frem, så får jeg lov at løbe rundt.